Velkommen til familien Våg Magnussens julekalender 2024. I denne her julekalender vil vi op til den 24. december tage jer med til en masse julehygge. Alt fra oppyntning af juletræ til åbning af julekalendere, julebaning og meget mere. Vi håber, at du har lyst til at følge med. God fornøjelse. Hej og velkommen til et nyt afsnit af vores julekalender 2024 og glædelig 5. december. Glædelig 5. december. Ja. I dag der skal vi åbne denne her julekalender her fra Look og Look, som vi har fundet i Normal. Og det er altså sådan en slik julekalender. Yeah. Så ligesom den fra Nørregade, så er det her altså også en slik julekalender. Yeah. Og vi åbner altså alle lågerne. Yeah. I denne her julekalender her. Yeah. Så ikke ligesom jer, der nok kun har åbnet 5 låger, så åbner vi altså hele julekalenderen. Yeah. Jeg tænker egentlig bare, at vi skal til at komme i gang med at få åbnet denne her julekalender her, og se hvad der er i, og hvad der er gemt sig af gode sager her. Og der står ikke nogen tekst eller noget, ligesom der gjorde på Nørregade, så jeg tænker egentlig bare, at vi starter med nummer 1, og får åbnet den, når vi lige har fundet nummer 1. Så nu finder vi altså nummer 1. Nummer 1 er heroppe. Det er en Mentos. Mentos? Ja. Det er altså en mini Mentos her med æblesmag. Mm. Og jeg tænker, at I får lov til at smage hver 6. ting. Okay. Så det vil sige, at den 6. december får I lov til at smage en ting. Okay? Mm. Okay. Så skal vi finde nummer 2. Hvad er det? Hvad er det? Hvad er nummer 2? Nummer 2 er altså sådan nogle pasteller her. Yeah. Mm, dem kan vi godt lide. Ja, dem kan vi godt lide. Så skal vi finde nummer 3. En slikkepind. Det er en slikkepind fra Chupa Chups. Chupa Chups? Ja, det er en slikkepind, og det er en, hvad er det for en smag? Er det jordbærsmag, det her? Ja, det så det er altså en slikkepind med jordbærsmag. Mm, lækkert. Så skal vi finde nummer 4. Hvad er det? Hvad er det? Det? Det er altså frugtkarameller, og det er sådan nogle, der hedder Fruitella. Fruitella Mini. Så der er altså flere karameller i den her, og de er med jordbær. Nu skal vi finde nummer 5. Og hvad er det? Det er endnu en Mentos, tror jeg. Det er en Mentos. Det er en Mentos, og hvad er den med? Den er med jordbær. Ja, jordbær. Så endnu en Mentos med jordbær. Ja. Mm-hmm. Ja, der er små Mentos i. Så nummer 5 var altså endnu en Mentos med jordbær. Ja. Yeah. Nu har vi en med æble og en med jordbær. Mm. Så skal vi finde nummer 6. Nummer 6, det er en... Armbånd. Det er sådan et armbånd her, og den må I jo gerne få lov at smage. Ja. Så nummer 6 er altså sådan et armbånd her, slikarmbånd. Ja. Så kan I lige smage en lille bid af det, eller et eller andet. Ja, en lille bid. Så kan vi lige se, om vi kan få. Så kan du lige prøve at se, om du kan knække den med tænderne. Ja. Så må lige se. Der. Og så Amanda. Er den god? Mm. Hvordan smager det? Ja. Godt. Og der er sådan noget på. Der er også et ur på. Det er faktisk et slikur. Og der står, at den er 6:30. Halv syv. Ja. Så skal vi finde nummer 7. Det er endnu en af de der Fruitella. Ja, den er med citron. Den er med citron, ja. Så det er endnu en af de der Fruitella karameller. Det er sådan nogle karameller med citron. Ja, og nu har vi en med jordbær og citron. Nu har vi både en med jordbær og en med citron. Det er rigtigt, Isabella. Så skal vi finde nummer 8. Der. Ej, det er flere af de der pasteller. Ja. Mm, de er altså gode, sådan nogle her. De minder lidt om dem her. Jeg tror faktisk, det er det samme. Tror I ikke det? Ja, det tror jeg også. Så det er altså endnu en af de her med de her pasteller her. Dem har vi 2 af nu. Nu skal vi finde nummer 9, og det er Isabella, der skal åbne den. Ja. Hvad er det? Det er sådan en karamelstang her, eller hvad de hedder. Med citron, tror jeg. Ja, det er citron. Det er med citron, ja. Så den fandt du.
Nu skal vi finde nummer 10. Ej, hvad er det? Det er en sur en. Jeg tror også, det er en sur en. Ja, det tror jeg måske, det er. Det er en Center Shock Jumping Strawberry. Sådan noget jordbær karamel måske, eller et eller andet. Ja. Så skal vi se, hvad nummer 11 er. Det er en slikkepind. Nummer 11 er en slikkepind. Og hvad er den med? Den er med cola. Cola? Ja, det er en af de her Chupa Chups. Chupa Chups. Slikkepinden her. Nu skal vi finde nummer 12. Det er en slikkepind. Den kan vi ikke rigtig smage på. Ej, det er lidt svært. Det er en chokolade. Ja, jeg tror, det her er en chokoladeslikkepind. Det er fuldstændig rigtigt. Mm, ja. Det er en chokoladeslikkepind. Mm. Så nummer 12 er altså en chokoladeslikkepind. Men så smager vi på nummer 13 i stedet for. Så tager vi nummer 13. Så smager vi på nummer 13 i stedet for. Det er nummer 13. Skal lige have døb. Sådan der. Det er endnu en af de der karamelstænger, der. Blommer, det med blommer. Så nummer 13 er altså sådan en karamelstang her med black currant, står der. Skal vi prøve at se. Kan I prøve at smage et lille stykke af den? Sådan der. Så prøv at smage. Om den er god. Er den god? Så skal vi til at finde nummer 14. Og det er endnu en af dem der. Ej. Nu har vi tre af dem. Ja. Nummer 14 er endnu en af dem her. Sådan nogle pasteller her. Og det er lidt ligesom det her her. Sådan nogle pasteller. Så dem har vi altså tre af nu. Så skal vi finde nummer 15. Ej, det er en halskæde. Nummer 15 er altså en halskæde. Ja. Ej, hvor fint. Så har man både et armbånd og en halskæde. Ja. Ej, hvor fint, hva'? Så skal vi finde nummer 16. Hvad er det? Vi har snakket dem her. Det er en... Er det sådan en tivoli-stang eller sådan noget? Ja. Yeah. Og Chupa Chups, der står cherry stick. Så det er kirsebær. Kirsebær? Ja, den er med kirsebær, den her sådan en tivoli-stang, eller hvad det hedder. Ja, vi har også smagt den. Ja, den har vi ikke smagt endnu. Nej. Så nummer 16 er altså sådan en tivoli-stang her med kirsebær. Ja, den har vi ikke smagt. Nej, den har vi ikke smagt endnu. Jeg tror, der er noget indeni. Ja, der er sådan en rød stang indeni. Det er sådan en rød stang, og der står det med kirsebær. Ja. Nu skal vi finde nummer 17. Åh, endnu en af de der sure. Ja, det er endnu en af de der med... De er meget hårde. Er det lidt hårde? Det er endnu en af de her Center Shock Jumping Strawberry. Ja, og det var så det er ligesom endnu en af sådan en karamel her, tror jeg. Det var ligesom den her. Det var ligesom den der. Vi har en af dem i forvejen. Tror, så der får man altså endnu en af dem. Den er med jordbær. Ja, den er med jordbær. Så skal vi altså finde nummer 18. Ja. Og det er denne her. Så tager du den op, Amanda. Nej. Det er en slikkepind, og den kan vi ikke smage. Nej. Så må vi smage. Så må vi lige smage nummer 19 i stedet for. Og hvad er den med? Jeg prøver at slikke på den. Den er altså med jordbær, og det er også for det her Chupa Chups. Chupa Chups. Så skal vi finde nummer 19, og den kan vi så få lov at smage på. Ja. Isabella. Hvad er det? Ah. Det ligner sådan en lille pakke morgenmad. Hvad er det? Hvad er det, Isabella? Der står, det er noget chewy candy, og der står, at det er noget frugt noget. Ja, så den skal vi smage en af, tror jeg. Mm. De ser lidt sjovt ud. Der må godt få to af hver. Så får I to hver. Jeg ved ikke, hvad det er, men det kan I jo prøve at teste. Det er altså et eller andet, jeg tror, det er med appelsin. De er gode. Ligner det. Men der står bare, det er frugtsmag. Mm, der står frugtjuice. De er gode. Der står det med frugtjuice, så det kan godt være, det er appelsin. Jeg siger, det er gode. Er det gode? Mm. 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 Så det var altså nummer 19, denne her. Mm. Så skal vi finde nummer 20. Vi har smagt dem. Og hvad er det? Appelsin. Det er med appelsin, ja. Det er en af de her stænger her, bare med appelsin. Ja, vi har smagt dem. Nej, den har vi ikke smagt endnu.
Så skal vi finde nummer 21. Og det er endnu en af de der med chokolade. Den kan vi ikke smage. Nej, den kan vi ikke smage. Så skal vi finde nummer 22. Det kan jeg hjælpe dig lidt. Den er også lidt træls. Sådan der. Endnu en. Det er endnu en Mentos. Må jeg lige prøve at se, Amanda? Hvad er det med? Ja, og nu har vi altså det er med appelsinsmag. Og nu har vi tre det er med appelsinsmag nu. Og nu har vi tre af de her. Ja, godt. Så skal vi finde nummer 23. Hvad er det? Det er endnu en af de her. Det er endnu en af de der pasteller der. Nu har vi fire. Nu har vi fire af de her pasteller her. Så nummer 23 var sådan en her med pasteller. Nu skal vi finde nummer 24. Hvad er det? Den har vi ikke smaget med. Nej, den skal vi da smage på. Nummer 24 er sådan et surt bånd her. Jeg tror, det er sådan noget surt bånd. Og jeg tror, det er med jordbær. Skal vi smage? Ja. Så vil jeg lige tage et lille stykke til at være. Det er sådan lidt surt. Tre stykker. Ej, et stykke hver. Det er ikke surt. Er det ikke surt? Hvordan smager det? Godt. Ej, jeg hører. Er det surt? Nej, det er ikke surt. Er det godt? Det smager godt. Smager det godt? Mm. Så fik vi altså tømt denne her julekalender her, der hedder Look og Look fra Normal. Og den var altså også rigtig god, synes I ikke det? Jo, den var fin. Det var en fin julekalender. Den er lidt svær at åbne, denne her, fordi den er lidt tæt, kan man sige. Men ellers så var den rigtig god. Vi tænker lige, at vi kan give jer et overblik over, hvad der var i julekalenderen her. Her er der lige et overblik over, hvad der var i julekalenderen fra Look og Look i år. Så fik vi altså tømt julekalenderen fra Look og Look. Og vi tænker egentlig bare at afslutte denne her video her og sige tusind tak, fordi du har set med i denne her video. Og så ses vi bare igen i morgen til et nyt afsnit af vores julekalender. Kan du have det godt? Hej hej!